God dag, YouTube. I dag der bliver det en meget lang dag. Lige nu der er jeg hjemme hos Holst. Og Holst har lige lavet mig noget kaffe, fordi klokken er 5:45 om morgenen, og vi har været oppe i en lille smule tid. Der er ved at blive forkælet herovre med kaffe og te. Men vi skulle faktisk ud af døren lige om lidt. I dag der skal vi til Jylland og filme en hypnosekonference. Og det bliver meget spændende for mig, fordi jeg er hypnotisør. Jeg ved ikke, hvor spændende det bliver for Holst, men det finder vi ud af. Så er vi kommet ud til hypnosekonferencen. Og heroppe, så kommer der 5 til 10 talere i løbet af i dag og i morgen. Ikke 10, det er for mange, men der kommer et par stykker. Og der kommer nogle diskussioner, og der kommer noget hypnose. Alt sammen her, og vi har fået samlet en masse hypnotisører til samme sted. Med samme passion, med samme interesse. Men jeg bliver bare nødt til at gå allerede klokken 16, fordi jeg bliver hentet til Sjælland for at lave et show. Og så tilbage igen i morgen og se videre. Er det tid til at spise noget frokost. Den første taler har lige været på. Jørgen Rasmussen, han er genial. Han har lige rykket nogle mentale brikker hos mig, så jeg tænker, ja, vi lever i en simulation, og det, der er ikke noget, der er rigtigt. Så nu skal vi ud og have noget frokost, og der sætter jeg mit kamera til at... Ja, jeg sætter det her. Du kommer ikke med. Så lige en update her, midt fra motorvejen. Det der sker nu, det er, at jeg er på vej til Køge for at optræde til velgørenhedsshowet Kendis Banco. Og det bliver smadret fedt. En af arrangørerne er faktisk kommet helt til Fredericia for at hente mig til Køge. Så det er super sødt. Mest fordi de ville ikke rigtig have andre hypnotisører. Jeg havde prøvet at finde en løsning, hvis jeg blev forhindret. Men de ville gerne have mig. Og det siger jeg for at blære mig. Så er jeg inde backstage. Rimelig stort backstage den her gang. Søren Havs Fagsbøl, han er stadig på. Han er skide sjov. Han er sjov til at trække bankotal op. Jeg håber også, at jeg bliver sjov her om 40 minutter, når jeg skal på scenen. Og derfor så vil jeg gå nu og øve mig. Jeg er lidt en underlig type, fordi lige nu der går jeg faktisk og bekymrer mig, fordi jeg ikke bekymrer mig nok. Jeg burde være mere nervøs, føler jeg. Til gengæld føler jeg også, at jeg bliver mistet stemme. Men jeg ved, jeg kan lige klemme den af en time. Og så i morgen, så må den være helt død, hvis det er det. Ja, vi er klar. Nu, hende der lige kom, hun sagde, at jeg skulle ud og sidde sammen med de kendte. For så sagde jeg, at jeg er jo ikke kendt. Så sagde hun, nej, men du optræder. Så det er nok. Så sætter jeg mig ud til de kendte nu, tror jeg. Søren Havs Fagspil. Han når i hvert fald ikke at se mit show, men han er pisseflink. Nu går jeg op og gør mig klar på scenen, tror jeg. Jeg skulle egentlig også have taget noget pressebillede, men det må jeg gøre bagefter, tror jeg.
Vi skal simpelthen se hypnoseshow. Og den mand, vi skal se på, han vil sørge for, at I bliver stjerner i jeres eget show. Jeg er uden gamle valg. Jeg ved ingenting om, jeg har aldrig oplevet at gøre bedre sindssygt meget. Så vi er godt til rigtig, rigtig godt imod Morten Rockby. Du ikke lige havde fokus på det nu, fordi måske der var for mange mennesker, eller du ikke lige var i situationen. Så det kan godt være, hvis man kommer til dig selv. En til en, der giver det lidt større ro, hvor du ligesom, der er ikke noget publikum, slip. Der er ikke nogen, der behøver at blive underholdt af det, du gør. Tak for showen. Ja, tak. Det er jeg glad for. De var glade, og jeg er glad. Og nu skal jeg op og have en kold øl. Og så skal jeg have noget mere ros. Jeg synes, alle roser mig. Det kan jeg næsten ikke vende mig til. Wow, hvad sker der nu? Det var ikke det, jeg sagde ja til. Blado er på patrulje i Roskilde. Han holder et vågent øje med dagen. Så beklager mørket, men som du kan se på det der mystifistiske tog, så er jeg nu i Køge. Og i det her Køge-rige, der er jeg mægtig glad, fordi det gik faktisk rigtig godt. De værdsætter, jeg kom, og Vlado sagde, det var et godt show. Ved du ikke, hvem Vlado er? Det er ham her. Gustav er jeg ikke sikker på, at så show. Jeg tror, han kom efter showet var færdig, så han sagde ikke noget. Men jeg tog stadig et billede med ham. Nu skal jeg også lige bestille billetter og sådan noget, inden toget kommer. Åh, for helvede. Vi ses i næste gang, jeg filmer lige om lidt. Nu. Så er vi kommet ind på vores hotelværelse. Eller jeg er kommet ind på vores hotelværelse. Holdt sammen, har været her i flere timer. Det var kraftedme også på tide, at du kom frem. Ja.
Så nu er klokken lidt over 12, og jeg har fået min aftensmad nu, som er den er lige herovre. Er du blevet eksponeret? Hvad? Nej. Nej. Jeg er blevet futte. Apropos futte. Her på torsdag, der kommer der et hemmeligt collaboration med en unævnt futte. Eller det, jeg skal ud og optage den på torsdag. Det skal lige siges. Nu går Holst død, og gør jeg også. God morgen, vlog. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger sådan. Nu er det morgen, og nu... Hvad sker med at sige sådan? God morgen, vlog. Nu går vi ned og spiser morgenmad. Fordi der er gratis morgenmad ombord. Med, eller med værelset. Ombord? Jeg står lige op. Det er derfor, jeg ikke vlogger om morgenen. Det er fordi, så bliver du bedre. Så er du skarp fra starten af. Det bliver du. Om det næste du ser, det er nok noget billede af noget morgenmad, lige inden jeg spiser det. Hypnosis is not a thing that does something to someone. The Darren Brown show we talked about, the assassin, where a lot of people got convinced that you could do that. You know, people will do that if you put on them a military uniform, and you know, people will happily go kill other people sometimes. Yeah. You know, whether hypnosis was responsible for creating that. It was a critical part of the task of killing someone else. That was the hypnosis part. Now, in my show, it was a Danish case from 1951 where a guy robbed a bank and shot two bank employees. And both the hypnotist and the guy that was hypnotized got a life sentence. So I wanted to see if that was possible. No, fairly easy, it is possible. If the question was changed to, can you create the illusion of making somebody do something against their will, do something criminal, do something dangerous with hypnosis, then the answer to that is yes, absolutely. You can create that illusion for the person and for the audience watching. Because it's, you know, the bottom line is we've done it. I've hypnotized somebody in the street to walk into a shop and steal something and walk back out and give it to me. Yeah. Now, was it the hypnosis that made them do it, or did I pick the right person and give them a damn good excuse to get away with it? Paneldiskussionen færdig, og det var lidt ligesom en politisk debat, hvor at nogen sidder og siger, nej, det der kan man ikke, og nogen andre sidder og siger, jo, det har jeg gjort. Jan Hellesø og Adam Eason, det skal måske lige siges, han er meget på evidensbaseret, det vil sige, hvis det ikke er videnskabeligt bevist,
så tror han ikke på det. Og Jan, han er sådan en, der siger, jamen jeg vil gerne gå ind og bevise det, og så tror jeg på det. Hvis du er hypnoseinteresseret, så er det det her, du, det her, der er the cream of the crop. Det er, hvor der sidder fem uenige, men geniale mennesker og siger, this is the way to do it, og en anden siger, no, this is. Og alle er uenige, men alle har ret alligevel. Det er lidt underligt, fordi de har jo alle sammen erfaring med, det de siger er rigtigt. Så er der flere modkørende ting, der er rigtige, eller er der nogen af dem, der tager fejl? Jeg synes, det er meget spændende. Bagefter så kommer en af mine helte, James Brown, og han skal lave, så vidt jeg husker, noget lommeteori. Konferencen ved at være slut. Vi har pakket alle vores kameraudstyr. Jeg beklager, hvis der blæser lidt. Holsten kommer der med bilen, så skal vi pakke den, og så skal vi lave et lille klip til ham og Logan, hvor han skal være værvært, tror jeg det var. Så lyder lidt mere naturligt, som ja. Lå vi og hyttede, og det frække var så. Så lige da jeg skulle til at slikke hendes æg. Så er der lavet nyheder til Logans schedule. Nu skal vi så tage rejsen henover den bro, som ligger derude, og vi skal til Sjælland nu. Konferencen er slut, mit show er slut, jeg har mødt Jan Hellesø og alle de andre fede hypnotisører. Haft nogle super dybe samtaler med hypnotisører om hypnose. Holst han faldt af et par gange, fordi det blev lidt for teknisk. Men det er også det, jeg elsker. Det er jo lidt nørdet, og især det her diskussionspanel, det var jeg stor fan af. Hvis den her vlog, den var lidt all over, så beklager jeg. Men du trykkede alligevel kun på thumbnailen, fordi du så nogle kendte mennesker. Så f*** dig. Fucking views. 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 Views.